chaîne YouTube Actu TV et cochez la cloche des notifications pour ne rater aucune nouvelle vidéo. Pensez à liker nos vidéos. Den norske håndboldstjerne Nora Mørk er knust, efter hun har fået lækket private billeder på nettet. Det skriver flere norske medier, herunder TV-landen nu. Nora Mørk, der til daglig spiller i ungarske Gyllen og tidligere har været i Aalborg DH, var i september samlet med det norske landshold frem mod det forekommende VM, da hun fandt ud af, at hendes private billeder var spredt ud over diverse hjemmesider. Hendes mobiltelefon var blevet hacket af en mand i 20'erne, der senere har tilstået. Der er en, der har været i mit privatliv, stjålet noget fra mig og valgte at dele det med alle. Det har ramt mig. Mit liv har ændret sig meget. Jeg er gået fra at have det godt til at vide, at mit selvværd er forsvundet. Hver dag har været trættende. Det er svært at stå i den her situation. Jeg tror ikke folk forstår, hvad de laver med en person, siger hun grædende i et interview med TV-landen nu. Nora Mørk fortæller, at hun i dagene efter hverken kunne sove eller spise. Hun havde samtidig svært ved at kunne præstere på banen. Men efter 2 måneders helvede, har hun nu valgt at stå frem. Derved føler hun, at hun får den kontrol tilbage, som hun har mistet. Jeg er utroligt vred, skuffet, ked af det og frustreret. Jeg gør det også for mange af de andre piger derude, som har været udsat for det samme som mig, siger Mørk. Artiklen fortsætter efter annoncen. 26-årige Nora Mørk overvejede at forlade den norske landsholdslejr, efter hun opdagede billederne. Hun ville faktisk rejse helt om på den anden side af jorden i ren afmagt og raseri.